Mø, never wanna know. I dag der rejses den største bindingsværkslade, der opføres i Danmark i mere end 100 år. I efteråret der gav den gamle lade op efter et voldsomt vindstød og faldt sammen, netop som den faktisk var blevet sat i stand og gjort klar. Men stumperne de er blevet samlet op og sat sammen på ny, sådan som Fugl Fønix kan rejse sig igen. Og det kigger min kollega Jesper Bak på. Ja, og det man måske kan høre i baggrunden, det er en lastbilmotor. En lastbil med en kran med en 19 meter lang arm på, som er i gang med at sætte spær på plads. Det er altså tagkonstruktionen, der er ved at blive sat på plads. En tredjedel af murværket og bindingsværket er op, og hele bundkonstruktionen på den store bygning er selvfølgelig også på plads. Og over ved siden af, der ligger der 65 tons materiale til at tjekke med, så der er virkelig gang i den her, men vi er ikke helt færdige nu, kan vi jo godt sige. Henrik Nielsen, det er dig, der ejer Danmarks Ferguson Museum, hvor den her lade er. Hvor langt er I? Vi er rigtig langt. Vejret har været med os, og vi regner med næsten at være færdige til Ferguson den 24-25. maj. Da bygningen den blæste omkuld i efteråret, der var du selvfølgelig meget ked af det, og de færreste ville måske have valgt at genopbygge den her kæmpe store bindingsværkslade. Hvorfor gør du det? Jamen gør det. Jeg ved, sådan en chance får man kun én gang i sit liv. Men altså selvfølgelig bygger den op igen, fordi det er et flagskib, og det er en smuk bygning. Og jeg mener også, at vi har en pligt til at bygge den op igen. Og hvad vil du gerne have, at der skal ske her? Jamen nu siger jeg, at et flagskib, det er jo det skulle gerne bruges til receptioner og bryllupper, og så bruges til besøgende til museet. Jo. Men der er noget med, at I kommer, som det ser ud lige nu, kommer til at mangle nogle 100.000 kroner. Vi kommer til at mangle nogle penge. Altså Almindelig Brand har været utrolig gode ved os og utrolig flink ved os, og det er også dem, der har hovedansvaret for, at vi er kommet så langt. Men der var ikke stråtag på bygningen inden, der var der eternit-tag på. Og jeg synes ikke rigtigt, man kan bygge en bygning og så lægge et eternit-tag på i 2014. Jeg synes, det er grine med de mennesker, der har lavet det forarbejde. Hvorfor er det, at den her bygning er så speciel? Jamen det er selvfølgelig specielt for mig, for jeg har set den de sidste 50 år. Men det er den største i Østjylland, og den er til en smuk bygning. Du får ikke noget flot, og det er bindingsværket på sit flotteste. Tror du på, at I kan få få samlet de sidste penge ind, sådan at I kan gøre det helt færdigt? Ja, det tror jeg faktisk på. Der er utrolig mange, der har bidraget lokalt. Støtteforeningen og håndværk, og der er ildsjæle, der er rigtig mange, der hjælper. Vi har fået nej for nogle fonde. Vi var egentlig på en lån nogle penge i Realdania, men de har sagt nej nu efterfølgende. Det er jeg selvfølgelig lidt træt af, men vi kæmper videre. Thomas, havde du et spørgsmål? Jeg tænker bare, hvordan det er for ham at stå der og se den rejse sig igen, efter at det hele skvattede sammen der i efteråret. Ja, min kollega spørger, hvordan det er for dig at se det stå ved at komme på plads igen her, efter at det hele det nærmest var jævnet med jorden i efteråret. Det giver en utrolig glæde og lyst til at arbejde og leve. Det er dejligt. Ja. Og det er en dejlig dag at se på det også. Ja, og hvis du skulle have lyst til at se den store bygning, så er det i Glud, at den står.